Velkommen til Forsvarshistorien. Vi er tilbage fra sommerferien, og vi er klar med en række nye programmer om forsvarshistorien i nyere tid. Det handler om glemte historier, og ikke mindst fortællinger fra de kvinder og mænd, som har været ude og opleve de her historier under tjeneste for Danmark. Kontraadmiral Torben Mikkelsen er fratrådt sin stilling som øverste chef for Søværnet. I næsten 5 år fra 2017 og frem til foråret i år var han øverste chef for Søværnet. Men før man når sådan en topstilling, så har man været ude og sejle rigtig mange sømil. Vi skal med Torben tilbage i 90'erne, hvor han var på togt i Adriaterhavet. Dengang var jeg jo ganske ung officer. Jeg var anden operationsofficer på korvetten Peter Tornskjold. Min chef, det var Tim Slot Jørgensen. Og vi havde fået til opgave at sejle ned i den NATO-mission, der var oprettet i Adriaterhavet, der hed Sharp Guard. Og det var jo fordi, at der var en våbenembargo. Der var en FN-resolution, der var en våbenembargo mod Eksjugoslavien. Der måtte ikke komme våben, og der måtte ikke komme olie derind, fordi man jo gerne ville dæmme gemytterne. Og der skulle vi ned med korvetten Peter Tornskjold. En af de ting, som jeg husker tydeligst, det var i virkeligheden, vi var lige kommet til Italien. Og der lå vi og forberedte det sidste, inden vi skulle ud på første deployering. Og der viste det sig rent faktisk, at der havde været en hændelse med et handelsskib, der hed Lido 2, som var blevet clearet nede i Otranto, taskgruppen, altså blevet bortet og alt muligt andet. Og den havde sagt, at den skulle til Italien, fortsætte nordpå. Men da den så kom ud omkring, op på højde med Eksjugoslavien, så drejede den styrbord over og meldte, at den havde fået styresvigt, og den kaldte på hjælp. Og sjovt nok, så var det serbiske patruljebåde, der kom til undsætning, eller i virkeligheden meldte deres ankomst på scenen. Og der skete der jo det, at man sådan offensivt gik ind og tog kontrollen med Lido 2. Og det viste sig så, da man fik bordet skibet, at der var rent faktisk serber nede ombord på skibet. Så det var helt klart, det var en game changer, fordi det betød jo, at det vi havde troet sådan var, hvad skal man sige, en relativ fredelig mission, blev noget anderledes, fordi nu var der i virkeligheden mulig eskalation. Blandt andet havde de her serbiske patruljebåde jo sejlet med deres missilluer åbne. Det var ikke noget, vi så, for vi lå ligesom og forberedte os til den første patrulje. Men det betød jo, at jeg som anden operationsofficer og operationsofficeren og våbenofficer, alle os, der beskæftigede os med selve operationen, tænkte, hov, det her det betyder altså lidt for os. Altså, vi skal ligesom prøve at have fundet ud af, hvad er konsekvenserne så ved det. Og det var ikke, fordi vi ikke var forberedt som sådan. Det var vi, men vi fik lige et wake-up call. Og det viste sig også, da vi så blev indsat. Jeg husker det som op i Otranto. Undskyld, i Montenegro-taskgruppen. Altså, den lå op og dannede skærm. Der var der en nat. Og indtil da havde vi havde kørt et nyt beredskabssystem ombord, hvor vi i virkeligheden forsøgte, fordi besætningen var ikke så stor på en korvet, og vi kunne ikke ligge i klarskib, altså klarskib, hvor alle mand er på post. Det kunne vi ikke gøre konstant, og det kan man jo ikke, så slider man besætningen op. Så der var indført et system, hvor vi med halvdelen af skibet på vagt, og den anden halvdel fri, kunne køre op og ned i beredskabsgrad, afhængig af truslen. Jeg sad på vagt en nat på Kongens Kvarter. Anden operationsofficeren, som den mindst erfarne, sad sammen med chefen, som jo var den mest erfarne. Og operationsofficeren, som var den mest erfarne i O-rummet, han sad sammen med anden eller med næstkommanderende. Men jeg havde vagt sammen med Tim Slot Jørgensen, og jeg sidder med hovedtelefoner på, som man gør som operationsofficer i sådan O-rum, og med 27 kanaler ind og alt muligt andet, og det kører bare derudad. Og lige pludselig hører jeg på kommandnettet, at en engelsk fregat melder om, at der er angreb, og der er lysspor i luften, og jeg tænker, nu skal vi til at gøre et eller andet. Og jeg vender mig om til Tim, og jeg siger, Tim,
jeg synes, vi skal gå i anden beredskabskrav rød. Og der, det specielle her er jo virkelig, at vi har aldrig nogensinde gået i den der beredskabskrav før, med mindre det, man før havde sagt for øvelse. Men det her, det var ikke for øvelse. Men det, der glædede mig, det var jo, at alle bare var klar. Altså, der var fuld kredit på alle hylder. Alle mødte op. Der blev gjort alt det, der skulle laves. Således at vi i virkeligheden følte os trygge og klar til at håndtere det der. Og det viste sig så, at det var to serbiske Super Gallup, der faktisk var slået ind i hinanden i luften. Og det havde jo så set ud som om, at der var indgreb. Og så kørte vi ned i beredskab igen. Og jeg tror, det var faktisk min første sådan virkelige hændelse. Ellers havde det været øvelse og forberedelse og alt muligt andet igennem rigtig mange år. Men det var sådan den første gang, hvor jeg ligesom mærkede, okay, det her det er ikke nødvendigvis kun for sjov. Og man kan jo sige, at der skete jo ikke noget ved det, andet end at det glædede mig, at det var så godt det træningsniveau, vi trods alt havde fået. Man kan sige meget om vores tidligere korvetter. Det var små fregatter, men det var sådan en lille bulldog. Den havde masser af våbensystemer, og den havde våben som en relativt stor fregat. Og det, der jo kendetegner os, det er evnen til at omstille sig. Altså den fleksibilitet, hvis vi får en opgave, så høvler vi ud og laver den, og hvis vi får en anden opgave, så omstiller vi os hurtigt og laver den. Det er den mentalitet, vi har. Så jeg synes absolut, vi har været forberedt godt nok. Og jeg har ikke på noget tidspunkt i virkeligheden følt, at vi var i anden division. Aldrig nogensinde. Og det er heller ikke de meldinger, vi har fået. I dag er Torben chef for Forsvarets skibsprogram, som handler om indkøb af nye enheder til søværnet. Gennem det sidste år er pandemi blevet et velkendt ord, og corona har sat sine spor over hele verden. Der har gennem historien altid været sygdomme og epidemier, og i Afrika har der med jævne mellemrum været udbrud af den frygtede sygdom Ebola, en sygdom med en tårnhøj dødelighed. Det ved Søren noget om. Ebola er en helt forfærdelig sygdom. Ebola er jo en sygdom, som går ind og ødelægger folks organer. Det, man dør af, hvis man får Ebola, det er, at man bløder ud af øjne, næse, mund, ører, anus, skridtet, alle åbninger, og man kan ikke stoppe det. For man får Ebola, til det kommer udbrud, der går der 21 dage. Og det smitter voldsomt ved fysisk kontakt og en forfærdelig sygdom. Hvis jeg husker rigtigt, så er det over 90%, som dør af Ebola. Jeg var i Sierra Leone for år tilbage for at hjælpe med at bygge nogle lejre op til sundhedspersonale, som skal håndtere de her meget, meget syge mennesker. Og det er meget syge mennesker. Jeg tror ikke, man kan forestille sig en sygdom, som er så grim som Ebola. Altså, det ser fysisk grimt ud, og der er næsten ikke noget, man kan gøre. Der skal man altså huske at sætte sig rigtig godt ind i sådan en sygdom, inden man tager afsted. Men igen, vi har ikke lang tids varsel, når vi gør det. Så det er noget, man virkelig læser op på sagerne, lige inden man tager afsted. Og igen, være en del af en organisation, hvor vi bakker hinanden op og deler ud af vores viden og søger viden, sådan så vi er godt forberedt, når vi kommer afsted. I Sierra Leone fik vi opbygget en camp, hvor læger og sygeplejersker, som skulle arbejde helt tæt på patienterne, hvor vi kunne servicere dem. Men det betyder også, at man skal tage sådan nogle risici alvorligt. For bliver man syg af Ebola, så kan det virkelig smitte, hvis man er meget uheldig. Og dødeligheden er jo omkring de her 90%. Jeg var ikke tæt på mange af de her patienter, men jeg var tæt på mange lægerne. Og desværre var der en sygeplejerske, der på et tidspunkt under de skulle lave et eller andet en af de her Ebola-lejre. Der får hun revet hul på nogle handsker og får revet en rift i fingeren. Og så er fat i sådan et bord, hvor der har ligget en Ebola-patient, altså på et borgerleje, et Ebola-patient, hvor der er løbet i princippet inficeret virus ud, som kan løbe ind. Hun skulle så evakueres hjem derfra. Så sådan ting skal man også forberede. Det, der gør mig det største indtryk, når jeg er sådan et sted som der, det er de her mennesker, jeg ser på, som lider af det her. Og hvor man tænker, fuck, du er Ebola. Det kommer du til at dø af, lille skat. Hende her, sygeplejersken, havde ikke fået Ebola. Hun blev evakueret hjem, og man undersøgte, at hun har heldigvis ikke fået det. Men at man hele tiden skal være på nåle, altså, man går fandme på tåspidserne. Hele tiden.
fordi det her er så sindssygt farligt. Jeg forbereder det ved, at jeg sætter mig rigtig godt ind i, hvad det her er. Altså, ringer til nogen, der har forstand på Ebola, laver det. Og så er jeg så heldig, at jeg med mit job laver video om det. Fordi så kan vi forberede andre, der også skal sendes afsted. Simpelthen lave, hvad er Ebola? Hvad er op og ned på alt det her halløj? Altså, hvad er rigtigt? Hvad er forkert? En lille parasit, virus, ting og sager. Og hvad der skal der til for at undgå det? Og det handler rigtigt, og nu ser det lige, det handler rigtig meget om kulturforskel. I Sierra Leone og sikkert også i mange andre afrikanske lande, der er man meget mere fysisk på hinanden. Når en menneske er syg dernede, så krammer man ind. I Danmark, hvis din kone hun sidder og kaster op, og det er bløde ud i øjnene og mund og sådan noget, så tænker du ikke i, du får sgu lige lidt snav. Det er ikke det, du tænker. Men der er en anden kultur, man er meget mere fysisk nærværende, ikke? Og der smitter det. Og fakta er, at med den afstand, vi har nu, der er cirka over en meter med os to. Selvom jeg skulle have Ebola nu, og jeg skulle nyse eller noget, så kan jeg ikke smitte dig. Afstanden er simpelthen for lang for virus her. Så jeg forbereder mig ved, at jeg sætter mig ind i fakta. Hvad er rigtigt? Hvad er forkert? Og så fortæller jeg det, og så passer jeg jo altid på mig selv. Altså, det tror jeg, alle os, der er udsendt, vi gør det alt for at passe på os selv. Og så er der desværre nogen, der kommer til at betale en rigtig høj pris, men de har forberedt sig så godt, de kunne, og det gør jeg også. Det er mit job. Jeg er ansat i Beredskabsstyrelsen, og vi har forpligtet os til at tage ud og hjælpe mennesker i nød, og det er sgu det, jeg er sat i verden for, og det skal jeg gøre. Og det skal jeg gøre professionelt, og være professionel også, og være forberedt. Altså være super forberedt. Det er det, der gør professionalismen, ikke? Hjælpe mennesker i nød, siger Søren her til sidst i indslaget. Og der er ikke nogen tvivl om, at der hvor Beredskabsstyrelsen og deres professionelle medarbejdere rykker ud, der gør de en forskel. Nu skal vi til en, der også har gjort en forskel. Udsendt på FN-missioner mange steder i verden, har pensioneret oberstløjtnant Schunk set mangt og meget. Og han har været med til at gøre en forskel i krigs- og konfliktområder. Og som noget meget specielt, havde han næsten altid sin familie med ud. Vi skal til Mellemøsten. Vi kom jo egentlig som en fredsbevarende styrke og skulle overvåge de våbenstilstandslinjer, som var oppe i Golanhøjderne fra 1967-krigen. Mm. Det var to næsten parallelle linjer. Så var der et antal OP'er, observationsposter, som blev bemandet med to officerer hver. Ja. Så var vi jo 4 dage, og så skulle man melde om overtrædelser. Jeg var glad for at være på ret derude. Det må jeg indrømme. Det gav en vis pondus, og det gav en vis goodwill i befolkningen dernede, stadigvæk. Og vi gik jo, når vi havde tjenestefri, så gik vi også i FN-tøj. Vi havde været i Damaskus og havde kørt tværs over linjerne, og havde fået lov til det, der var clearet. Så fik jeg et tilbud fra Operations, at jeg kunne få et job i headquarters. Så var jeg fri for at skulle 4 dage ude på UP og alt det der. Det var jo bøvlet. Og det ville jeg sådan set gerne have. Men så skulle jeg lige skrive under på et stykke papir. Og det tænkte jeg, hvad er det for noget? Så jeg læste igennem, og så var det en tavshedserklæring, hvor jeg ikke måtte udtale mig om negativt om FN generelt og om missionsområdet. Og den var kommet i stand, fordi at der var en svensk kaptajn, der var reservofficer, som var forfatter, der havde skrevet en bog, der hed Øversen og Jack, og hvor han havde givet masse eksempler på for korrupt FN. Ja. Og den læste jeg igennem, og så sagde den, vil jeg ikke skrive under på. Fordi det, hvis jeg følte, jeg senere kom hjem
og ville udtale mig om FN, så ville jeg rette til det. Så sagde man til mig, så kan du ikke få jobbet. Nå, jamen, det er der ikke noget. Så skulle jeg så, efter et halvt år i Damaskus, så skulle jeg jo til Tiberias på den anden side. Det var normalt, og det skulle jeg have været. Så flyttede jeg til Tiberias. Jeg byttede jeg med en nordmand, en lejlighed derovre, og han fik min lejlighed. Et par måneder senere, der bombede israelerne, de bombede Damaskus. Det var kun to fly. Det var sådan en harassment, sådan chikane formentlig. Og en af bomberne, den ramte lige ned i vores hus i trappeopgangen. Og vi boede nede i basement. Og det var sådan en af de her bomber, der eksploderer, når den rammer. Så den susede hele vejen ned igennem, og så ramte den, og så rydde den underetagen. Og der var den nordmand og hans kone og et barn, de blev dræbt der. Hans søn var hjemme i Norge, og så var der nabofamilien, det var en russisk familie. Og de blev også, og en tredje lejlighed, det var en inder. Og der var en pige, der fik lederet et ben, altså. Så jeg sagde til mig selv, at normalt så er jeg ikke sådan en principrytter. Jeg ved ikke, hvorfor pokker der lige pludselig får den dævl i mig, at jeg ikke ville skrive under på det papir. Men det ville jeg ikke, så det redde vi faktisk livet på. Det var meget heldigt. Så havde jeg en lille sjov oplevelse, da jeg kom hjem og tjekkede ind op hos generalen. Skal jeg nok lade være med at sige hans navn. Og han sagde, ja, velkommen hjem og sådan noget. Så han sagde han så til mig, jeg kan godt fortælle dig, du har tjent flere point til din karriere, hvis du har blevet min adjutant og gået og brugt min mappe, end du har været i det der job derude. Det blev jeg lidt sur over som kaptajn, ikke? At jeg havde fået proved himself in combat, jeg var sgu stolt. Så det var lige sådan at få et sjat vand i hovedet, men så var det glemt igen. Så. Jeg var stolt af at bære blå baret, siger Schunk, og det kunne man godt fornemme i det her indslag. Bag enhver stærk mand står en stærk kvinde. Det er der et ordsprog, der hedder. Og som jeg nævnte før, så havde Schunk som regel altid sin familie med, når han var på mission i udlandet. Og hvordan kunne det så lade sig gøre? Jamen det fortæller Schunks kone Else Marie om i næste indslag. Vi lavede en aftale som helt unge, formentlig allerede da vi blev gift, at vi ville være sammen. Og det var uanset om det blev her i Danmark. Som officer bliver man jo flyttet fra det ene sted til det andet. Vi, familien, jeg og børnene, vi skulle altid med, vi skulle altid være sammen. Og det galt også, når vi skulle til udlandet, de forskellige steder. Det har været ufatteligt spændende det allermeste af tiden. En gang imellem har det været en lille smule grufuldt. Ja, man er jo nok lidt naiv og tænker, jamen lige i øjeblikket, der er der jo fred og ro og ingen fare, så det sker der nok ikke noget ved. Jeg kunne jo bare tage afsted fra en på 6 og en på 5 og en på et halvt år. Så hvis jeg skulle med, så skulle vi jo alle sammen med. Det er klart. Han ringede ud på mit arbejde og fortalte, at han var blevet ringet op fra en eller anden instans, som jeg for længst har glemt, hvem det var, og sagde, at han havde mulighed for at komme til Pakistan i UNGOMAP. Og det skulle være 1. maj. Og det var om 3 dage. Så sagde jeg, jamen det synes jeg, der lyder vældig, vældig spændende. Så det synes jeg, du skulle tage at gøre. Så havde jeg jo lidt små problemer. For det første, så havde jeg jo et dejligt arbejde med 3 måneders opsigelse. Det måtte jeg jo så gøre. Og så tog jeg til Pakistan, til Islamabad, som dengang faktisk ikke var ret gammel. Det var vist 26 år gammel eller sådan noget. Men den lignede nærmest sådan en dansk ruinby, fordi man gjorde ikke noget, jeg ved ikke, hvordan det er nu, men dengang, man gjorde i hvert fald ikke noget ud af at holde tingene.
og der var meget snavset, for at sige det pænt. Så det var, som vi plejede at sige, very interesting. Jo, det gjorde man. Nu var vi var ikke så mange danskere. Der var, ud over os, så var der to kaptajner af reserven, og lidt senere kom der en major. Men der var jo masser af andre nationer oppe på Makhaus, som vi kaldte det. Og vi gjorde det, vi ville lære dem alle sammen at kende. Så en gang om ugen, der havde vi gæster, og så skiftedes vi fra nation til nation. Tog dem hjem, og vi fik noget god mad, og så spillede vi noget brætspil bagefter. Så vi rigtig kunne grine sammen. Vi kunne måske ikke forstå hinanden så godt, men vi kunne i hvert fald hygge os sammen. Så tiden den gik faktisk rigtig godt. Indimellem der skulle min mand så over på den anden side. Og det var sådan lidt problematisk, fordi de forsøgte jo at skyde den der FN-flyver ned, hvis de ellers kunne ramme den, men det fik de i hvert fald ikke gjort. Så ja, vi kom hjem i god behold. En stærk familie med store fælles oplevelser. Vi er ved at være færdige med programmet, men før vi slutter, skal vi lige en tur bag scenen og høre min medvært Anne-Christina Salkvist fortælle lidt om baggrunden for de personlige fortællinger, som vi viser her i Forsvarshistorien. Det vi kan se, det er jo, at der kommer nogle fortællinger frem, som aldrig er blevet fortalt. Der er det, når folk de sidder over for sådan en som dig, jamen så tør de sige noget, som de ikke tør fortælle deres forældre. Det at sidde og fortælle det til dig, og at det så kommer ud, det virker som et fortroligt rum. De får det til godkendelse, vi lægger det ud på de sociale medier, og deres forældre ser det. Vi har forældre, der ringer og skriver og siger, tusind tak, nu forstår jeg bedre min søn. Eller de vender selv tilbage og siger, tusind tak, jeg har fået den anerkendelse, jeg har drømt om. Eller som jeg ikke vidste, jeg havde behov for. Det er jo helt kolossalt, så meget det betyder for den enkelte, der fortæller historien, men også alle de andre, der er med til det. Ideen til Udsendt af Danmark er jo sådan helt ekstrem, fordi den indeholder både, at vi har lavet en masse film, som vi har lanceret på de sociale medier. Når vi passerer flagdagen den 5. september, så runder vi 210 lancerede videofortællinger. Det er relativt mange, og der er så sendt nyhedsbrev ud hver dag, de er lagt op på de sociale medier, og der er besvaret på alle henvendelser. Så har vi lavet undervisningsmateriale, som er sendt ud til skolerne. Vi har lavet et spil, som er blevet testet. Vi har lavet den her udstilling. Vi har været rundt og besøge, jeg tror, det er 15. sted, vi står nu. Vi har gennemført undervisning for 2.000 folkeskoleelever. Vi har haft en masse fantastiske mennesker, der har henvendt sig og sagt, jeg vil gerne fortælle en historie. De har også skulle håndteres. Nogle af dem, vi har desværre ikke kunnet filme dem alle sammen, fordi det koster penge. De penge har vi ikke haft. Så det har været hjulpet på vej af folk med rette hjerter, og som tror på, at det her projekt er vigtigt. Vi har haft 2 millioner minutters visning på Facebook på et år. Og hvis man tager det i betragtning af de videoer mellem 3 og 5 minutter, så er det altså relativt mange gange, de her videoer er blevet set. Vores hjemmeside er blevet besøgt af 50.000 mennesker. De har alle sammen set i snit 4 sider. Det er altså 200.000 sidevisninger. De har været derinde i relativt lang tid, så der er en interesse, og vi kan selvfølgelig se, at interessen stiger. Vi har leveret det, der skulle til, det vi har lovet, alle de mennesker, der har stillet op og fortalt deres historie. Det vil være fedt at få det til at leve videre, fordi det har en konstruktiv og en positiv effekt i forhold til anerkendelsen af alle Danmarks veteraner, og det er den brede anerkendelse, det er ikke kun én gang om året. Det var programmet for i dag. Vi er snart tilbage med nye historier. Husk, at her på redaktionen er vores motto, at historien formes fremtiden. På gensyn.